Jeg har fået besøg af Stefan Andersen, FCK-målmand her i studiet. Og Stefan, et år du, jeg vil godt tillade sig at kalde det karrierens efterår. Der er ikke så lang tid tilbage, sådan i hvert fald den kontrakt, du har lige nu. Så har du fået lidt spilletid på grund af skade hos Robin Olsen. Hvordan er det at være tilbage sådan, som fast mand i målet? Jamen det er selvfølgelig rart at spille igen. Det er det, man går og træner for hver dag. Altså, man håber jo hele tiden på, at man kan gøre sig gældende til weekendens kamp. Så jeg synes selvfølgelig, det er rigtig dejligt at være tilbage. At det så ikke lige er gået, som jeg gerne selv ville have haft det her de sidste par kampe. Det er så lidt irriterende, men man håber, at der bliver rettet lidt op på det. Du siger, at det ikke er gået så godt, som du havde håbet på. Hvor kritisk er du over for dig selv? Ej, jeg er meget kritisk. Jeg vil sige, at jeg er rigtig, rigtig kritisk. Det er der ikke nogen tvivl om. Jeg vil gerne have, at det hele er i orden, og det skal være perfekt. Jeg ved godt, at det sjældent er perfekt, men jeg kan altid finde et eller andet, der skal være bedre. Hvordan er det inde på banen? Altså, så er bare måske Brøndby-kampen mulighed at score på frispark eller AaB-kamp, hvor du ikke får ramt den der indlæg der. Og lige efter, hvordan har Stefan Andersen det nede? Vi andre kan bare se en masse slow-optagelser på tv-skærmen, hvis man ikke sidder inde i parken eller på Brøndby-stadion. Hvordan har du det lige de der sekunder efter, minutter efter? Jamen altså lige hvad kan man sige, minutter efter, der er man selvfølgelig ærgerlig og indebrændt over, at man har lavet en fejl, som har kostet. Også selvom det ikke koster. Det er jo det lod, man har som målmand en gang imellem. Så kan det betyde, at hvis du laver en fejl, så kan det koste et mål. Men det vigtigste er, at det er ligesom reaktionen efterfølgende. Det er, at man ikke kan man sige, hænger sig for meget i den fejl, man har lavet. Fordi at, så kommer der bare flere fejl, og det er der er slet ikke plads til. Det er på det, som sagt, der er en halvandet års tid tilbage af din kontrakt. Og du vil selvfølgelig gerne spille også næste år, men der er også købt en ny målmand ind. Hvad er det for en rolle, du regner med at have i FCK her i resten af din kontraktperiode? Ja, det er jo svært at sige. Som du siger, at nu har jeg halvandet år tilbage i min kontrakt, og hvad der skal ske efterfølgende, det er der ikke helt styr på endnu. Men dermed er det jo ikke sagt, at jeg ikke har nogen ambitioner. Jeg vil jo stadig gerne vise, at jeg kan være med så lang tid som muligt, og vil også gerne spille. Så jeg er ikke bare typen, der bare lægger mig fladt ned på ryggen og siger, værsgo. Men har du også sådan efterhånden, altså din alder og erfaring, har du også en anden form for mentorrolle, eller hvad kan man sige over for unge spillere? Måske ikke kun målmænd, men altså sådan generelt i truppen? Ja, jeg synes da, jeg har noget at bidrage med i omklædningsrummet også. Også uden for banen. Altså, som du selv siger, jeg har jo prøvet lidt af hvert efterhånden og kommet lidt op i alderen, så det synes jeg da helt klart, jeg har.